så jeg skal lige gøre lidt skade på mig selv med den her dejlige sag. Prøv at se. Det bliver sjovt. Så starter vi. Au! Au, for sæt. Au! Åh, men... Åh, men... Så for sæt. Prøv lige, lad os prøve igen. Et, to, tre. Hvad vil du? Hvad er det for noget lort? Det var noget nedtursagtigt. Det var noget nedtursagtigt. Klipper vi fra. Ej, for helvede, hvad fanden. Ej, er du dum eller hvad? Det var lige med. Lidt længere ned. Lidt længere ned. Nej, det tør jeg fandme ikke, mand. Det gør jeg jo. Det er jo psyko... Det er jo psyko... Det er fucking stop. Lige diller, mand. Lige i sædtrompeten. Au. Au. Fuck dig. Bad fuck. Helt bad fuck. Okay, fandme god reaktion, ser jeg nu, må jeg sige. Det er 3 sekunder efter. Au, i hovedet. Se godt, det er på mig. Jeg er skældet, mand.